Familien Sørensen har fået brev fra Niels Brock. I brevet står, at eleven skal anskaffe sig en ny bærbar til undervisningen. Mor og far snakker med deres søn Simon, og mor og far foreslår at sætte processen i gang, hvilket gør dem til initiativtagere. Simons gode venner, Tobias og Cecilie, som er influenter, har den nye MacBook Pro, og Simon synes selv, den er designmæssigt fed, samtidig med, at det giver en vis status. I købemotiverne er der både tale om bandwagon-effekten, fordi Tobias og Cecilie også har den, men også Veblen-effekten, fordi Mac-computeren er meget dyr. I første omgang er det tryghedsbehovet, der søges dækket, fordi man skal have en computer, så man får tryghed i form af at kunne skrive noter og hente vigtige oplysninger. Som et afledt behov, der søges dækket, er det sociale og ego-behovet, fordi han gerne vil have en Mac i stedet for en hvilken som helst anden billig computer. Simon går nu i gang med at søge information om MacBook Pro, samtidig med at han overvejer alternativer. Hjemmesiden giver Simon et godt indblik i den nye MacBook Pro, og han bliver så tiltrukket af den, at han vil gå videre i processen. Simon sætter sig sammen med sine forældre og beslutter sig for at tage ned i Fona for at se på 2 bærbare, som kunne være muligheder. De 2 valgmuligheder er Mac-computeren og en Acer-computer. Næste dag tager familien ned i butikken for at se på de 2 udvalgte bærbare. Ekspedienten viser de 2 bærbare frem og taler godt for sig, som derfor gør ham til en influent. Det er vigtigt, at sælgeren markedsfører produktet godt nok, så familien køber. For Simon er det vigtigt, at kriterierne status, pris og levetid bliver opfyldt. Simon ved også, at han kun har 5.000 kroner at bruge for, men forældrene stiller dog 4.000 kroner til rådighed for Simon. Simon står i et dilemma, for hvis han vælger MacBook Pro'en, vil alle hans valgkriterier blive opfyldt, bortset fra det økonomiske. Hvis han derimod vælger Acers nye bærbar, vil det økonomiske forhold blive opfyldt, men ikke alle de andre. Familien har truffet den beslutning om at købe en MacBook Pro, da denne bærbar opfylder Simons behov. Simon og hans mor er nu taget ind i Fona for at købe computeren. Nu er de så blevet til disponenter. Hans mor og far er gået med til at betale hele beløbet, så nu bliver Simons behov alle dækket. Første skoledag er Simon stadig en tilfreds kunde, og på længere sigt kunne han godt finde på at købe fra Apple igen.